hvor jeg var ansat under min daværende slagtermester Hans Lassen, havde fire fantastisk gode, fire læreår, hvor man havde en læreplads. Man lærte mange ting. Blandt andet også, vi havde jo pølsemejeri der, hvor man lærte mange gode ting. Men de fire år oplever jeg som nok nogle af mine bedste år inden for den her branche her. Vi havde en fantastisk godt sammenhold. Nogle gode lærende kolleger og nogle fantastisk gode medarbejdere. I den forløbende tid der oplever man jo med mange og sjove og pudsige ting. På grund af, at vi havde mange medarbejdere, som var enormt store, havde en enormt stor entusiasme og en fantastisk stor humor. En, jeg husker særdeles godt, det var, og der var en tillidsmand, Christian Bæk, som desværre gik for tidligt godt. Hvor et menneske havde en stor, hvad skal man kalde, stor tiltro til. Et menneske så meget højt op til. Der var en chef, da jeg begyndte på slaget, han hed Skøjborg. Han var for mig at se lidt autokratisk i, for han sagde til mig, da jeg kom i lære, at en ting han forlangte, i hvert fald 100%, det var, at jeg skulle være dis med svendene, som det hed. Igennem alle de år der, skete der jo en enorm stor vælten, en stor omvælten for lille virksomheden ned. Det var, da Struhur Borg tog vores afdeling i 1978 med daværende direktør Svend Sønden i spidsen. Der skete der en enorm stor omvælten på afdelingen, hvor man starter med at begynde at bygge allerede i 1979. Hvor man starter med det store projekt, det her, vores skærestue, vores hovedskæring, vores hulindkølerum, vores køletunnel. Det var det første store projekt, vi startede med, som vi indviede i 1. juli 1980. Det var jo en enorm stor fremskridt på afdelingen. Samtidig den 19. december 1980 fik vi på helt enorme moderne faciliteter angående omklædning og kontakt og kantinen i forhold til det, vi havde før. Splinter nye omklædningsrum, splinter nye dejlige kantine. Det var så godt, så godt, så godt. Men det fik jeg end med det. Allerede i 1981 startede vi med at bygge ny stald, ny bygning til vores veterinærafdeling, nye omklædning og ny opholdsrum til de mennesker, der var ansat ude i en sort ende. Det stod over til 1982, da det stod færdigt, med ny stald, ny bedøvning, som du det, man kalder for CO2-bedøvning, i forhold til det gamle, hvor vi hjælper det.
ny kanalskolder, der fik vi. Helt den ny maskinlinje. Det var etape 2. Fra 1982 og op til midten af 1985 renoverer vi hele vores vige klatregang med ny klokkering, nye gulve, nye væg. Vi fik det, man kalder for flugskøletunnel, som var en revolution dengang. For øvrigt fantastisk effektiv. Alt det der, det var nok den største projekt, vi var igennem, da vi fik helt ny linje fra udgang af vores maskinlinje om til vores tunnel. Det tog vi i brug efter pinsen 1985. Det var en fantastisk opgave at være med til, og som vi løste det alles tilfredshed. Vi øgede vores slagkapacitet igennem årene fra de berømte 128 til 303 helt dengang vi tog den nye slaglinje igennem, eller tog den i brug. Igennem alle de år der, fra 1982 og så op til 85, skiftede vi afskillige kagefarter, og hængede af den slagtesituation, vi var i. Og så vidt jeg kan huske, daværende Vestjysk Slagteri var jo altid presset angående slagtesituationen, på grund af vores direktør, Svend Sønden, han kom for risen op. Og han havde jo den motto, Lamvi, det var den, der stod for udviklingen. Så vi havde mange forskellige opgaver i forbindelse med at få afviklet alle den grisepunkter, vi havde efterhånden. Og det første, der skete, da vi kom rundt og strøg Hurup, det var jo der i 1978, så allerede i 1979, så vidt jeg husker, startede vi med at lave en kagefart over 180. Det slog til, så fik vi noget her. Fik vi indført noget så moderne som pauseslagten. Og vi er jo vestsyre, der er stejlt vi fanden her med noget dengang. Men vi fik indført pauseslagten ved 180. Det slog jeg til. Så lavede vi en kagefart til 232. Det slog heller til. Så indførte vi også pauseslagten til 232. Det slog heller til. Så lavede vi en kagefart til 255, så vidt jeg erindrer. Den kører vi på ret længe på grund af, at der var en dårlig deling på den. Så indførte vi en kagefart til 270. Det var heller godt. Det var også en dårlig deling. Så indførte vi en kagefart til 303. Og koblede pauseslangen på os. Så i forbindelse med en afdelingsmøde, kunne man enig om at prøve, ved at vi havde en medarbejder, det her Peter Momsgaard, som var så frisk at sige, at vi kan da prøve. For der var jo en del modstand på det, på grund af, at man mente, at det sociale samvær ville lige en stor knæk. Men vi prøver, og det er kun fantastisk godt sind. Det vil sige, at vi slagter fra morgen, og så til det var fyraften. Folk, de terrænlægger selv der pauser. Det var en enorm stor succes. I de forløbende år slog de 303 jo heller til.
så hæver vi faren til 310. Og så kom den skæbnesår, at man fandt ud af, at vi var for dyre til at slagte. Og det var sådan set en god ting, vi kom i gang med det, på grund af, at vi havde en ulige fordeling på vores kage. At slagterkagen var som sådan, i hvert fald set med mine øjne, delt op i tre forskellige hold. Og de var direkte utilfredse med hinanden, alle de tre hold, der var på slagterkagen. Og så fik vi til opgave at lave den rationalisering, og det kostede 6 mand på slagterkagen. Og vi lavede en ny akkord på linjen, som var en stor succes. Vi fik en enorm god slagterkage, en god lin. Nok en af de bedste lin, der var her i Kongeriget Danmark, inden for en branche. Igennem alle de år der, fik vi nogle fantastisk gode medarbejdere. Og det startede jo foran set fra den store udvikling jo igennem fra 1980 opad, der indførte vi det berømte ord jobrotation, som jeg var med til at indføre i 80, som tog en del år at få indført og få oplært alle de mennesker, men til en stor succes til gavn både for vores medarbejdere og som del se også for vores virksomhed. Vi fik en slagkraftig styrke og en fleksibel medarbejderstyrke. Og det jeg kunne se igennem alle de år, det er, at der var til en stor gang for vores medarbejdere, det var, at vi havde noget af det her arbejdsbetingede lille. Blot set, vi havde én, kan jeg huske. Han hed Carl Christensen, han havde arbejds nummer 13. Han stod op i vores kluksnedskæring, og han ville rotere, eller jobrotere, som vi kaldte. Og vi havde jo den motto, at hvis folk gav vores ældre med at arbejde af, ville være med til, så skulle de ikke tvinges til. Og Carl havde jo tro, og en trofast medarbejder, alle syge der, og sådan noget, lige pludselig så en dag, hvor Carl skulle komme med arbejde. Så ringede jeg sgu til Carl og spurgte ham, hvad er der i vejen, Carl? Jamen, han er så ondt i hans skulder. Jamen, kom du over det der, Carl, så tager vi en snak, og du kommer tilbage på arbejde. Da Carl han kom tilbage på arbejde, så sagde Carl, var det en idé, om du prøver at jobbrokere? Nu er du hård sådan af en lidelse, som det er ondt i hans skulder. Jamen, så sagde Carl, jamen, det kan vi godt prøve, og siden har Carl aldrig haft en sygdom. Det er en af de store fordele ved, at man har en jobrotation, at man kommer til nogle forskellige ting. Og for at kunne se fordelen i jobrotationen, det er jo grund af, at man fik jo ny teknik ind på vores slagterlinje. Og det var, at de forskellige deloperationer, de blev mindre og mindre. Og ud fra de mindre deloperationer, havde man større chancer for det, man kalder for arbejdsbetingelse. Heldigvis har vi slået dem fri for eller vi. Og jeg kan da se, at hvor mange steder i landet har man taget det op til vurdering rundt omkring, som man mere eller mindre indfører. Det er systemet, som vi indførte i Lavi med enormt stor succes. Efter 85 er vi nogle fantastisk gode år set med mine øjne. Gennem 80'erne, i de 90'erne, vi havde nogle fantastisk og dygtige gode medarbejdere. Og indtil det forgangne år, år 2000, for en cirkus, da vi kunne mærke, at der var noget under gære. At
vores administrerende direktør, det passer ikke, at vi skal have nået længere tilbage i 1998-99 må være. Vi må jo konstatere, at igennem årene der har været en stor konkurrence med Danske Havn og Vestjyske Rederier om vores andelshaver. Og der var jo to direktører, som kæmpede meget stærkt mod hinanden, og det var Danske Havns direktør, Kjeld Johansen, og Vestjyske direktør, Svend Sønderson. Desværre gik det sådan, at Svend Sønderson han gik hen mod syg, om at trække sig ud af det her løb her, og det resulterede i en fusionsdannelse, som er Dansk Havn og Vestjyske Rederier. Og der var jo helt klart tydeligt gjort også opmærksom på, at skulle vi overleve i det der løb med Dansk Havn der, så skulle vi også som små afdelinger vise nogle resultater, som Dansk Havn kunne leve med. Desværre må vi sige, at vi blev taber i det spil. Og fra 2001 fik vi at vide, at Lemvig skulle lukke. Med stor sorg, både for mig, mine ansatte og kollega, for det er altså en kendskærm. Og Lemvig slår is, eller Svin slår is, eller må man hellere kalde Vestjyskes afdeling Lemvig, hvor løbet kørte den sidste dag, den 25. maj 1991. Og det er en beslutning, som jeg er slet af tilfreds med. I den tidsforløb op til vi lå den 25. maj, mistede vi ca. 100 medarbejdere eller mere afdelingen. Hvor langt de fleste af dem var super gode medarbejdere og har været igennem mange år. Det beklager jeg meget dybt. Det man kan sige til det, der er sket, det er, at udviklingen kan man bremse, man kan stoppe. Det er stadigvæk en stor beklagelse, at den lille gode afdeling, den desværre må hen og gå hen og lukke. Det var da den sidste kapitel for en god virksomhed, som har eksisteret i knap 100 år.